Hen under det plastik her, der har jeg forskellige ting, jeg har forspiret, som blomster og grønkål og persille og stråkroser osv. osv. De skal have varme. Selvfølgelig løfter jeg lige plastikket op og vander, men så skal plastikket på igen for at få varme, så det går hurtigere. Her der er jeg ved at få mit bed udvidet derud. Og så skal jeg også have lavet en kant med sten. Og den, I kan se den kant der, med de fliser. De rører altså ud og står i følge af den lille pind, I kan se herude. Vi kunne lige kigge på den. I kan se, hvor flot det står grønt her med buske og træer. Og den her skulle egentlig på et tidspunkt komme om der, fordi den havde været der er død. Hvis ikke, jamen, så vil jeg have en klatterrose. Nu går vi langs min have. Der ser jeg det bed. Og de sten her, som jeg startede med at fortælle, inden jeg gik ud, er, at de skal være her. Vi følger den her. Følge busken hele vejen hen her. Hele vejen hen her til den der flotte klatreen. Sådan. Og ja, se her, I kan se, der er en brumbasse, der er i gang med at suge nektar i den der blomst der. Den bestøver blomsten. Det er herligt. Og nu er det virkelig gang i både i bier og brumbasser. Og I kan se, at her skal også lige luges. Det er også ved at nytte jord på og det der. Jeg har også kun ny have dernede, men den kommer vi til senere i den næste video, jeg laver. Her der har vi kompostbunker med låg, plus også har 2 komposter nede i kolonihaven. Så jeg er forsynet med muld, eller kompost, som det hedder, i landebaner. I kan se, hvor flot den er, busbommen og den der, og den der. Som også, jeg også har som hæk her. Den står også her som hæk, men jeg kan ikke lide, at der er et hul der. I kan se, at der er et hul lige der. Jeg tænkte, den skulle være en anden en også. Der skulle være en der også, men jeg håber snart, at de begynder at vokse op og brede sig. Og det bed skal også lige kigges til. Og det der bed skal også ud og sådan der. Og jeg putter varmt vand på alt ukrudtet, i stedet for at sidde og luge hver eneste gang. Jamen, så er det kogende vand på ukrudtet med fliser. Fordi så, de kan ikke tåle kogende vand, rigtig varmt vand, så dør de. Og så er de nemme at få væk. I kan se påskelinen, tulipanen, kodriven, julerosen og rosen der, og påskelinen på mit bord. Æbletræet skal jeg have væk, fordi jeg har fået kræft. Som I kan se her, der er noget kræft der, og dernede også. Og der er 1, 2, jeg tror der er 3 eller 4 steder. Ja, der er 3 steder. 2 små og 1 stort sted. Og den giver heller ikke så mange æbler, og de smager også af pommerende. Jeg vil have et æbletræ, som giver æbler, og som æblerne de bare smager mums godt. Rundt om træet kan I se, der er også en krogdriver. Selvom de også er kommet ud i græsset. Selvom de skal være i bedet, så står de sig selv. Der er også kommet en herover i urtebed. Der skal den ikke være. Jeg skal også have sørget for, at alt det her urter her bliver taget op, og så kommer nye urter. Og det bliver rigtig flot urtebed med nogle urter, der ikke sådan breder sig. Og der er nogle urter, de kan brede sig som ukrudt, simpelthen, hvis man ikke lige holder øje med det. Og potterne her med lavendelvrøvl. Det er ikke lavendel, det er løn. Og de der flotte blomster, man kan få. Der står sådan rigtig flot, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Og så skulle vi krøvdøver, som skulle have haft vand. Men som sagt, ja, man kan nå det hele på en gang. Men gå herfra. I håber, I hører efter. Og husk, gød jorden. Husk, snak til planterne. Husk at være glad.